fanden var det lige, jeg fik levelet op egentlig? Det var altså ikke automatisk, jeg fik levelet op. Det var den der AS44. Var det AS44, der havde det blueprint? Bare way too dang. På den der shotgun der, det kan jeg da godt se. Altså STG, er den noget ved? STG? Altså den er den samme time to kill som Cold War AK'en. Nå, skal vi bare køre igen, eller venter vi på? Ja, det kan vi godt. Cash drop on the way. Ah, ah, det er allerede i starten. Ja, jeg kom. Okay, det er der. Enemy dropping into the AO. Skal vi gå efter den der ting, eller hvad? Skal vi bare chill? Det er bare chill. Det er bare chill. Det er bare chill. Det er en airline 3 sniper. Hvad er det? Primary objective is to eliminate all enemies. Attack! Airline. Ja. Det er... man kan sige, det er en form for en HDR. Han har et lader, der bare dræber. Wow. Okay. Det var bare en stopless. Your teammates are dead as hell. If they survive, they'll rejoin you. Der er dobbelt barrel, det var ikke cool. Locate in a supply box. Secure that position. Det er dem, der er noget, Jenks. Nej, jeg ramte ham kun. Der var den herovre. Going on! Rammer du ham? Overhovedet. Den er virkelig ring, den her bar. Hvad for en bar? Peanut bar? Mars bar. Banana bar. Peach bar. Det er da helt sneakers. Kom her, der skyder op af dig. Hvorfor er det der så mærkeligt at skifte sniper, det spil her? Fuck, man skifter hurtigt over til SMG'er. Stand by. Down and out. Supply box identified. Marking location now. Okay, I'll handle the shooter. Shoot. Beat your man, baby! Woo! Man, close that. Smart, hvor klar den skæv, der er sygt der. Der er en truck hernede med... Savner HDR i lootpool. Må jeg fandme den her, den der mounted gun der. Velkommen til endnu en episode af Fakta eller Kasket. Hvordan fanden kommer man derop? Nå, det er åbenbart. Allied cluster strike arrived. Objective found. Move to the next location. Er der folk? Ja, der er folk. Der rammer en i hvert fald. Hvor er de henne? Det er dem så også. Contract updated. New objective identified. Jeg er virkelig svært ved at se folk. Jeg tror, det er safe at sige, at vi har cash money. Det kan godt være, at de har buffet, eller de har nerfet... de har buffet pengene. Fordi man ikke kan flytte så hurtigt alligevel. Se, der har bare gjort alting dyre, vel? Det er kun gjort af UAVs dyre. Hvad er det, vi skyder efter? Det ved jeg ikke. Vi skyder bare lidt. Hygger lidt, du ved. Hvor du skyder efter spøgelser. Hvordan kommer jeg helt derop? Indsæt virker open. Ja, indsæt. Jeg har også en, der er den blå allerede. Den er ja, jeg har den orange. Ja, okay. All supply boxes found. Enemy UAV active. For satan. Ah, bounty gun deck. Der er den der. Contract accepted. Men jeg tror, at der er nogen, der aktiverer en UAV. Supply box identified. Marking location now. Det er sådan, det virker fucking fedt. Mega lyst. Hvad mere? Jeg kan ikke se noget med det her. Hvor er de henne? Den er sniper, den er zoomet af det for langt den. Long range AR, det skal bare være om. A fucking pump shotgun, som singularity. Nakas lige den der pump som singularity.
I'm marking the aid station. Hyperdrive. Strapping in. UAV is out of fuel. That cache is ours. Allied UAV overhead. Hunt them down. Recon inbound on my grid. UAV beginning flyover. I held down on them. Rally point has been set. Oh. Ever target location. Oh, somebody went. Enemy near UAV is out of fuel. 34 inch fly. Shoot. I held no ping there. Yeah. Nå, gas skal stiges igen snart. Jeg ser den er booster der. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Så er bare lige en 2100. Confirming location. Loadout drop headed your way. Okay, sådan. Det var der rigtig, mand. Jax, der er loady. Mm. Man får også putt til på et ekstra stik efter 6 måneder. Jeg skal have lavet mig en indsæt. Det er helt sikkert. Enemy marked. Cracker en. Cracker en mere. Det er bare før for dem. I'm dead. Der er nogen ved, om det bedre kan betale sig at tabe med nu. Let's try. Der er nødt til at tage lige byen. Det er det, hvor det er nødvendigt. We've got gas moving in. Smoking crack. Enemy UAV active. Jeg putter bare. Ej, jeg bliver snipet, Jamen, han lige er ved at slå. Jeg kommer af, Sue. Jeg er i trøk. Hjælp mig. Holy shit, snipet er der sandt, OP. Ødelig. Fight your way out and return to the front line. Lose and you're finished. Prove you can still fight, soldier. Great work. Oh, full team. Your teammate is in the Someone gulag. Full team. If they survive, they'll rejoin. See what we can find. My station located. Fordi Tjeng Holt spiller her. Skal vi snakke om god stil TV? Når man spawner også ind med det våben fra gulakken af. Genialt! Your teammate is redeploying. Stand by. Så tror jeg næsten også, de må have buffet det loot, man får i starten af gamet. Man spawner ind med sit primary fucking loadout. Du spawner ind med hvad? Jeg spawner ind med min automaten, som er med min loadout. Hvis de er hurtige. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Spawner du ind med en automaten? Ja, det er våben på min loadout. Det er fucking broken. Contract updated. New objective identified. Jamen, det skal du ikke have med en pistol, det er bare fucking broken for en eller anden folk i hovedet, der har en eller anden automaton. Det vi godt lige. Okay, found det blev lige værre, når man gik inden for et bygning. Enemy advanced UAV overhead. Be mindful. Altså, jeg tror, at det er rimelig nødvendigt at så have ghost på i det her, når der er faktisk ikke så konstant. Primary objective accomplished. All supply boxes located. Det var det her, jeg havde den der AR der. Okay, drop det her våben, jeg ser mange altså, der står der ikke af nogen. Ej, det ligner sgu også bare, der er nøgen. Hvad er den her i stedet for? Ja, det er faktisk, jeg har spillet min afsnæt. Koster det ikke 10k at købe Lodi, så skal vi bare have station. Ja. Enemy team is tracking your position. Du kan ikke engang slide i vandet heller. Det giver deres mening. Den har lavet sig sådan, at det er smadret, hvad de er fighterfølgelig som sådan. Så kan man godt smadre. Okay, I made it. I'm pop. Loadout drop headed your way. I've got the wheel. I love self-arrive. Load up this ammo. Fire sale igen. Buckle up! I'm looking! I'll get the 50 count.
Og røde? Røde mark, og der er nogen. Sikker. Airstrike deployed at my mark. Smidt airstrike på dem. That's your one. Get to the new safe zone. Gas is touching. Fire cell cut. Prices are back to normal. Oh. The advanced UAV open. Crash drop on the way. It's payday, gents. Har du fået dem alle dernede? Jeg fik i hvert fald to. Jeg fik en. Også team vibe. Hold da ikke lige den. Gas is right on your tail. Shit, at planterne, dem kan man ikke løbe helt igennem, mand. Planterne? Planter, ja. I can't run through the planets. Almost at the safe zone. Hæv dem op. Du skal nok folk, de dør hurtigt. Det er bestilt ekstra top, men I har ingen tilbage. Ja, det er lidt problematisk. Going on. Det er fordi, vi har ikke lige tænkt over, at folk de har store bryster, så det ved jeg ikke lige, hvorfor vi ikke lige tænkt over. Til det bagspejlet. Bro, de nøjeren, de lyder der. Det larmer helvedes til det der. Squid Game Bounty er værst. Squid Game? Allied precision airstrike incoming. Recon deployed. UAV giving fire. Oh my. Kommet ind. Der var blevet jeg er ude at komme op her. Jeg er fandme ikke glad til at komme op. Oj. Enemy advanced UAV up. Get to the new safe zone. Gas is closing in. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Så vi er på bjerget, eller? Nej, nej. Contact. Hvor er de henne? Jeg har lige bag stikken. Jeg er nødt til at mark. Jeg er nødt til at to deroppe, hvor er det? Jeg er nødt til at mark, hvor er det? Han løber rundt om venstre. Venstre? Ever target location. You may be lost, but you're not going down without a fight. Jeg må ikke snart fucking lade færdig med at spise, så vi kan være fire på teamet. Ja, han står ude i gassen, jeg kan se ham. Han løber op nu. Han... han kan ikke komme op. Åh, oh, de skal holdes dem der jo. Det skal de da. Bro, det bjerg her, det er jo sindssygt højt. Prøv at tage med zonen her, Tommy. Ja, han hopper nu. Og han er fake om der. Bounty target is down. Marvelous. Jeg styrer på dem. Oh my god. Der er nogen... Ah, nede. Sten. Jeg ved ikke lige, hvor de er. Der er noget eller sådan noget. Rally point has been set. Så blev vi kastet granat. Pusher. You're in the nice job. Jeg ved ikke, om han sniger, så... gas inbound. Safe zone relocated. Got a loadout drop inbound. I love battle passes. Go on, man. Let's look up there first. Go on. Hvad skal vi bruge det? Jeg har penge også. Skal vi bruge det på noget? Kan du måske? Men det kan være med en selfie, så late game. Jeg tror, jeg folk er ghost. Gas moving in. Der er nogen, der har fået en eller anden money til mig. Der er nogen. Nej, de flyver i luften. Negativ.
that. Jeg tror bare, hvis vi kommer ned i zonen, vi skal have en chance. Åh, der er en lige ude på loadout, ude på loadout. Nej, hvad laver jeg? Win for me, baby, less than three. Så vil vi vise op, Elmunder. Der er noget af nogen. Target cannot escape me. Recon deployed. UAV, beginning flyover. Hvorfor har jeg ikke Ghost? Og jeg er Combat, det er nok. Det er sikkert mig, jeg har den. Jeg tænker ikke engang, om det er nødvendigt, at der ikke engang Heartbeat med det her, eller det? Nej. Der er Ghost næsten halv unødvendigt late game. Og nu skal vi lige vende den her. Fan med ham her. Jeg så at se ned ved, hvad der er. Udenfor. Jeg fik ind i vinduet. Åh, stemmeskib. Der er nogen herinde, der er nogen herinde. Oh shit. Just pin me. Der kommer også en der. Første win, let's go! Let's go. Den automaten der, den er jo voldsom. Jo, bussen kommer! Det er battlebussen, chat. Første win clap. Ses i Normandiet, mand. Nice. Jeg hopper lige på battlebussen der, gjorde jeg. I love battle passes. Chat, når I kører battle passes, husk support og kører det gode. Tak, stej. Wow, jeg er allerede tier fucking 54. Tier 54. Hvorfor er det der? Jeg tror, det er de tier skips, jeg har fået. Yo, jeg har også fået en masse. Wow! Altså, hvis man køber 25 også. Jeg løb 40. Hvorfor jeg løb 40? Nå, det er fordi du får battle. Det er fordi når du købte spillet jo. Når du købte Vanguard, så fik du det første battle pass plus nogle tiers og sådan noget der.